Okay, så velkommen til den her video. I den her video, det er en video, som der hedder Den Professionelle Forræder, hvor vi ser her, jeg skyder en fra mit team. Meget flot sniper kill, vi har her. Han bliver lidt halvsur, og ja, jeg går egentlig efter bare den næste mand også. Lidt utroligt, at han ikke dør her. Ja. Jeg fortsætter egentlig bare med at prøve at dræbe ham. Jeg følger efter ham og ser så, at der kommer en anden fra mit hold, går ned ad bakken, som I ser der. Han laver et smukt hovedskud på. Så ser jeg lige op over broen deroppe, der kommer faktisk en modstander. Ham får jeg også lige skudt. Og så går jeg ellers bare lige lidt rundt for at lede efter nogen for mit hold. Men da jeg så kommer hertil, så tjekker jeg lige, jeg er den eneste fra mit hold, så det er jo ikke sjovt mere. Så går jeg lige lidt rundt, og så finder jeg ud af, at bomben den lige ved at springe. Så ja, den springer her. Så ja, så starter vi ellers bare en ny omgang op, som I kan se her. Hvor jeg så starter ud med at bare lige gøre klar til at skyde ham der. Men lige da jeg skyder, så bliver jeg banet der. Så ja, det var alt for den her video. Tak fordi I så med, og hej.